På torsdag afslører Andreas Bo intime detaljer om sin latinlærer. Jeg var klar, og han var satme også klar. Det skal ikke noget hemmeligt der. Jeg ved, at jeg kan have en til flere mænd inden i mig. Og så får showet besøg af Danmarks nok mest berømte hypokonter. Det er det led i den her sygdom, at min hud bliver så porøs, så den springer op ved den mindste bevægelse. Hvis jeg trykker ind i benet, så bliver fingeren nede. Så vi er glade for. Ej, skyr knogler. Ja. Troels Malling fortæller flere syge historier i Brian Mørk Show. Torsdag 21.15.